Jeg skal lige spørge om noget. Kunne du tænke dig at være best man? Til brylluppet? Ja. Min forlover. Jamen, det vil jeg da gerne. Jeg kunne ikke forestille mig andre. Det skulle sgu være dig. Best man. Det er til best man. Er der best man gave lige frem? Yes. Og den er til dig. Den er til dig, Frank. Omega Seamaster. Ej, hvor er det fedt. Du kan godt lide det, ikke? Jo, det er super flot. Godt. Det er jeg glad for, det er glad for, for du. Ja, jeg er glad for, du gerne vil, Frank. Ja, jamen, det er da en kæmpe stor ære at være best man. Men det forpligter jo, Frank. Ja, det er klart. Ja, ja. Og en af de ting, du skal starte med, det er, du skal lige gøre mig en lille tjeneste, som jeg ikke selv lige kan ordne. Det er i forbindelse med brylluppet. Signe Lindqvist, ikke? Ja. Kan du også kende fra B&U, børnevært. Hende har jeg jo knaldet nogle gange. Og nu skal jeg gifte, så skal det her sluttes af. Og jeg har egentlig fået lukket rigtig mange af de ting der, men der er lige hende, som jeg synes, jeg har det svært ved at få lukket rigtig godt. Og hun bor på Seersvej 22, i adressen. Lige køre forbi, lige sige, at det er slut. Nu skal jeg slå op med Signe Lindqvist. Ja, det kan du godt kalde det. Eller du skal i hvert fald, du er sådan en budbringer for mig. Hvorfor kan du ikke selv gøre det? Fordi jeg stoler ikke på hende. Hvad mener du ikke stoler på hende? Hun eksploderer eller skaber sig og laver en scene, og du ved, pressen, du ved. Kan du ikke sende en sms eller noget? Nej, det kan jeg ikke, for så har du noget på skrift. Det skal hun ikke. Hvorfor skal jeg blandes ind i det forhold på... Prøv at, kan du lide uret? Ja. Vil du gerne være best man? Ja. Gider du hjælpe mig med en lille ting? Fedt, Frank. Hils hjemme, ikke? Jeg smutter. Vi ses.